Jeg er lidt spændt på, fordi du sagde til at starte med her, at det havde været farverigt, da I diskuterede på folkemødet. Ja. Det bliver måske ikke, jeg ved ikke, om det bliver mindre farverigt i dag, men du sagde også... Jo, det kan jeg love dig for, det gør. Det gør det, okay. Men det behøver ikke at være dårligt. Ja. Det, som du også sagde, det var, at bagefter var der faktisk måske... dem, der var enige med dig på forhånd, de var stadig meget enige. Dem, der var uenige, de var lige så uenige. Så det er jo spændende, om der sker noget andet i dag. Ja. Men til begge to, så jeg glæder mig i hvert fald meget til den her samtale. Det kan være, at vi lige... Nu har Michael har jo sagt en lille smule om dig, Susanne. Men det kan være, at vi alligevel lige skal sige et par ord mere. Og du må korrigere mig, hvis det, jeg siger, ikke er helt korrekt. Men så vidt jeg ved, så er du uddannet antropolog og konfliktmægler. Og det er jo ikke mindre væsentligt i den her sammenhæng, tænker jeg. En god ting. Og har arbejdet på Center for Konfliktløsning. Og er nu så sekretariatschef i LGBT plus Danmark. Ja. Yeah. Så det er den egenskab, du sidder her i dag. Men det er sikkert også godt at have din konfliktmæglerrolle med. Og alle ved jo, hvem du er, Michael, og du er generalsekretær i Frikirkenet. Michael, du har fortalt lidt om jeres venskab, og hvordan det opstod sådan på bagtæppe af det, den her ret farverige debat på folkemødet, men en god thai-frokost på klipperne kunne åbne for noget andet. Og det er jo, altså, det er jo i sig selv interessant, synes jeg. Så jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge jer om, hvad I værdsætter ved hinanden. Fordi vi er godt klar over lidt senere, så kommer vi til at tale om noget af det, der er svært også, og nogle uenigheder. Men hvad værdsætter I hver især ved hinanden? Hvis du vil starte, Susanne. Hvad værdsætter du ved Michael? Jamen. Det ligner næsten et eller andet reality-par-terapi-show, det her. Det er ikke helt meningen, altså. Skal vi kigge hinanden dybt i øjnene og bygge bro mellem? Jamen, hvad værdsætter jeg ved Michael? Jamen, jeg tror jo, at i bund og grund, så det, der skete der på klipperne, var jo, at jeg tror, Michael er opdaget, at vi som mennesker er meget ens. Altså, for det første har vi en oprigtig nysgerrighed for den anden. Og jeg tror ikke, der er nogen af os, der har meget brug for at markere os sådan meget skarpt, og vi har sådan en tilbagelænet ro i forhold til, hvem vi selv er. Så jeg tror, noget af det, jeg jo også virkelig værdsætter, også ved vores venskab, er, at Michael er jo et meget omsorgsfuld menneske, som jeg også oplever interesserer sig for hele mig. Ikke bare min det, jeg repræsenterer, eller den organisation, der står forrest. Men du ved, kommet med frokost til mig, når jeg har haft det slemt. På, du ved, på privatlivet, så kom han forbi med frokost på arbejde. Altså meget kærligt og omsorgsfuldt menneske, så det sætter man jo meget stor pris på. Og Michael, hvis du tilsvarende skal sige, hvad du sætter pris på især ved Susanne? Jamen, der er jo mange ting, og det er jo først og fremmest din personlighed, Susanne, den du er, kan man sige, ikke? Altså, det er jo, du har jo alt mulig grund til, efter den der debat, til at være sådan der, men det var du jo virkelig, ikke? Altså, den der åbenhed og invitation og tillid, det synes jeg virkelig er dybt imponerende. Og så dit hjerte for mennesker. Altså, du har jo et enormt hjerte, og gennem hele dit liv har du virkelig haft en kæmpe indsats for utrolig mange mennesker, for at vise dem kærlighed og omsorg. Så jeg føler mig meget beæret over tilliden, og meget taknemmelig over den relation, som er blevet skabt, fordi det er med til at gøre mit liv rigere og perspektivet større. Og det er jo et stikord på sin vis, du siger det med, at man gør hinandens liv rigere, eller ensæt rigere, og perspektivet større. Men hvis I så skal pege på noget, I har lært af hinanden, kunne I hver især pege på noget, I har lært af den anden? Susanne? Jeg ved ikke, måske han lærte dig at lave mad, eller... Altså, jeg vil gerne, smide, jeg kan godt starte, hvis du tænker så. Jamen, altså, det er meget det her... altså, din evne til at komme op og skyttegrave, ikke? Altså det er meget dit slogan der, ikke, som jeg lige sagde før, ikke, har jo virkelig taget til mig. Og den der med, at ja, altså jeg har været vant til, kan man sige, at du repræsenterede fjenden, og derover og så derop. Og det kan man sige, det jeg har lært af dig, det er jo det her med, at altså det er egentlig at kunne være et menneske selv med modsætningen, kan man sige. Altså så jeg har lært, jeg har lært det her med en anden måde at møde mennesker på, vil jeg sige. Det er jo meget stort. Altså, og hvis jeg skal følge op på den, så tror jeg noget af det, jeg har lært, det er jo, at jeg har fået bekræftet en vision, eller en drøm, eller et håb, som jeg altid har båret med mig, som er, at man må kunne mødes som mennesker, uanset standpunkt og holdning, og kunne skabe en relation, hvor ud af der kan gro og spire noget andet. Og det tror jeg, at jeg har fået bekræftet i mit møde med Michael, at det kan det. Altså, jeg tror jo, jeg har jo været engageret i den internationale og nationale LGBT+-bevægelse i 15 år.
Og jeg er jo opvokset i Afrika, og har jo i den grad oplevet, hvordan det måske særligt på det afrikanske kontinent, jo er der kampen står. Altså, det er jo kristne bevægelser, der arbejder for indførelse af dødsstraf for homoseksualitet i Uganda. Så for mig har det jo i mange, mange år været, hvis ikke vi får mødt hinanden i det her spændingsfelt, så kommer vi ikke videre. Og der tror jeg, at for mig har mødet med Michael jo været et bevis på, at det kan vi godt. Hvis vi kan det her, så kan vi det også andre steder i verden. Og nu har du allerede sagt noget om, hvor skarpe fronterne faktisk kan trækkes op, og hvor store temaer det er, der er på spil, også i det, som I taler om, og som I også er uenige om langt hen ad vejen. Så hvis vi skal bevæge os ind i den uenighed, og det tør vi jo godt, fordi I har været der før, så det er ikke så farligt, så er I uenige i jeres syn på mennesket, også omkring køn, identitet, seksualitet, i hvert fald et stykke hen ad vejen. Og det skal I jo have lov til selv at forklare nærmere. Hvis I skulle starte med det, der er allersværest, altså hvad er det ved jeres modparts synspunkt, som I synes er allersværest at have med at gøre? Nu starter vi lige. Jamen, jeg synes jo, Michael er en forstokket gammel mand på nogle områder. Ej, altså ikke. Altså, jamen, jeg tror jo, det, der er sværest for mig, det er jo, at man for at være et menneske, som lever op til, jeg ved ikke, hvad man skal sige, at der er noget givet, som man ligesom skal leve ind under i Michaels verden. Hvor jeg har det sådan lidt, jamen der er også noget, der er mig givet. Det var ikke et valg, jeg tog at være lesbisk. Det er ikke et valg, man tager, man er transkønnet. Det er en variation i forhold til det at være menneske. De findes. Der er en vældig variation. 7-10% er homoseksuelle. Omkring 1% er transkønnet i større eller mindre grad. Vi er ligesom meget skabt i Guds billede, som alle mulige andre. Nu er jeg ikke selv troende, men for at blive den terminologi. Og der tror jeg, at det, der er allersværest for mig at sluge, det er det der, den der opskrift på, hvordan man skal leve sit liv. Altså alt ved den opskrift strider imod på mig. Og hvad hos dig, Michael? Hvad strider allermest på dig? Jamen, at det går i samme dur, men så fra den modsatte synsvinkel af. Og det er jo, at det er nok er sværest ved, med, man kan sige, med det, du repræsenterer, med det bagland, der ligger bagved, det er den indadskuenhed. Altså, følelser er vigtige, og følelser er meget vigtige, men følelserne skal ses i lyset af noget andet, og noget, der er større end os. Og det sværeste, jeg har, det er, at jeg tror ikke, at vi hjælper mennesker ved at give så meget vægt indadtil til følelserne, og at folk så skal, kan man sige, meget bøje sig, eller tilpasse den enkeltes følelser. Jeg tror i højere grad, vi har brug for, at der er noget, vi kan spejle følelserne i, og at der er noget, der er større end os. Og det er jo det, vi taler med, at der er noget, der er også givet. Så følelserne, de får nogle gange, de kommer til at stå for alene, synes jeg, i det, som de bagland repræsenterer. De er vigtige. Ja, men jeg bliver også nysgerrig, Susanne, på at høre dig. Er det bare følelser? Jamen, min oplevelse af, hvordan jeg er, og menneske i verden, er jo ikke en følelse, det er jo en væren. Så jeg mener jo ikke bare, det er jo ikke en følelse. Jeg kan huske, da jeg tog kurset til at være konfliktmægler, der var der en eller anden buddhist, der sagde, jamen, en følelse kan man jo bare beslutte sig for at flytte ud med en anden følelse. Ja, eller det er ligesom vejret, de passerer, bare jagttager, og så bliver det solskin også igennem lidt. Ja. Ja, og det er jo en meget sund, sådan, når man er overvældet af følelser, og tænker, puh, lige om lidt, så går den væk, og så kan jeg erstatte den med en anden følelse. Men for mig er det jo at være ikke kun homoseksuel, men transkøn, eller nonbinær, eller biseksuel, eller altså bryde med normerne for køn og seksualitet i den her verden, er jo ikke bare en følelse, det er en væren. Og den skelnen tror jeg er vigtig, og der tror jeg, at der er mange kristne, eller meget religiøse fællesskaber, ikke kun kristne, men religiøse fællesskaber, som tror, det er et valg. At så kan jeg bare vælge noget andet. Men det mener jeg faktisk ikke, man kan. Jeg mener simpelthen, det er et spørgsmål om væren. Men det kunne lede videre til at spørge dig, Michael. Hvordan vil du teologisk forklare, lad os sige, homoseksualitet? Er det synd? Hvad er det? Altså, hvis du skal forklare det teologisk.
Altså jeg kan ikke, nogle gange når jeg får det der spørgsmål omkring homoseksualitet og synd, så bryder mig ikke om at svare på det sådan direkte, fordi hvis jeg siger, ja, det er synd, så hører folk det som, at homoseksualitet er den værste synd, og at det er virkelig, virkelig slemt. Hvis du vil sætte katolikker ved at operere med dødssynd, men det spurgte jeg dig ikke om. Jeg spurgte bare, om det er synd. Ja, lige præcis. Ja, så det, jeg plejer at sige i den samling, det er at sige, at dengang vi blev skabt, så tror jeg på, at Gud skabte os mennesker fuldkommen. Han skabte os i sit billede som mand og som kvinde, og det var et fuldkommen billede. Men der skete et syndefald, der skete et fald, og det fald har så ramt os alle, heteroseksuelle såvel som homoseksuelle. Så alle mennesker er ramt af et fald. Og det ramt os i vores seksualitet også. Og der er jeg ramt i min seksualitet af det fald, lige så vel som Susanne er ramt i sin seksualitet. Og vores opgave, vores kald er så, det er, at der har vi brug for Kristus til at komme og møde os, og til at vise os vejen tilbage til det, som Gud har skabt os til. Så på den måde, så ja, homoseksualiteten repræsenterer en del af syndefaldet, men det er samtidig vigtigt for mig at understrege, at det er noget, der har ramt os alle. Og vi alle sammen har brug for Guds nåde og Guds forvandling til at bevæge os imod ham. Men så tænker jeg, at der er også, altså nu nævnte du før, der var en ung mand, der havde bedt, godt nok havde han ikke lavet andre hjælpe, han havde selv bedt så inderligt, han sikkert kunne om at holde op med at være homoseksuel. Mm. Men det hjalp ikke. Nej. Så hvad så? Altså? Og det er det, som er en meget væsentlig pointe, som jeg også er glad for at komme ud af nogle af de her samtaler, det er, at det er, for det første er det rigtig vigtigt, at vi ikke forlanger noget af mennesker, som jo kun Jesus kan gøre. Altså, det er jo Jesus, der må forandre et menneskes liv, hvis der er noget, der skal forandres. For det andet, så skal vi gøre os til herre over, hvad det er, Gud arbejder med det menneske, enkelte menneske i. At der er nogle processer, og nogle af de der processer, nogle af de der spørgsmål, dem får vi først svar på den anden side af evigheden. Nogle af de homoseksuelle, jeg taler med, de oplever kan opleve, at der kan være en rejse i den måde, de lever deres seksualitet ud på. Andre oplever det ikke på den måde. Og der er det enormt væsentligt, at jeg ikke går hen og siger, at du skal gøre sådan og sådan her. Jeg peger mod Kristus, jeg peger mod det han, og imod skabelsen, kan man sige, som et fyrtårn, og vores behov for Kristus, fordi uden Kristus, så kan vi ikke. Og det er enormt vigtigt, at vi ikke lægger et å over hinanden og siger, at du skal være sådan her, eller det du beskriver som en opskrift, at det er jo kun enig i, at vi ikke laver den der opskrift for hinanden. Det er det enkelte menneske møde har brug for. Det er mødet med Kristus og hans forvandling, og så at vi har en horisont at måle os imod og bevæge os imod, men hvordan vejen går der hen imod, og hvor hurtigt den går, det kan vi ikke gøre os det herover. Men som du også siger, noget får vi først svar på den anden side. Hvis nu man er ung og synes, at det er lang tid at vente, og man gerne vil giftes, og man faktisk elsker en af det samme køn, men man er også troende kristen, og man ønsker på en eller anden måde Jesus ind i det forhold, og man ønsker at blive viet af dig. Jeg tænker på, at det gælder nok ikke Susanne, når hun siger, at hun ikke er troende, så finder hun nok et andet sted at klare det. Men det kan Susanne blive, vil jeg bare lige sige. Det er aldrig, man skal aldrig sige aldrig, Susanne. Og Susanne har lovet mig at tage med i kirke. Der har du. Ja, det har jeg faktisk. Jeg har. Men du har ikke lovet at vie hende. Det har jeg. Det er så rigtigt. Og det kunne være det næste spørgsmål. Hvis der kommer en ung og siger, jamen Michael, du siger jo, at kærligheden gælder også mig. Mm. Vil du ikke godt vie mig og min kæreste, selvom vi er af samme køn? Mm. Hvad vil dit svar så være? Mit svar det vil være at sige, det kan jeg ikke. Fordi at ægteskab, altså kristne ægteskab, som er skidet, det er ikke mit at justere på. Altså det er der, hvor jeg tror, at vi i vores tid har meget svært ved det med absolutter. At der findes nogle absolutter, som vi ikke er herre over, og som vi ikke kan bestemme over. Og det mener jeg, at ægteskabet er et af de absolutter. Så det har jeg ikke, ret til at navigere i den kontekst, og det er der så mange grunde til, kan man sige. Men i bund og grund, fordi det er et billede på Gud, den måde Gud han er, og det reflekteres i ægteskabet. Så kan man så sige i forhold til, at man kan blive viet på rådhuset, altså en civilvielse, det har jeg så en, der er noget mere, altså hvad kan man sige, large i den forstand at sige, det kan der være forskellige meninger om, og der må folk vælge det, som de synes, der er klogt og forstandigt, fordi det er som sådan ikke at repræsentere en kristen vielse. Og så er jeg da også godt klar over, at der er jo masser af kristne kirker, der så vier, og jeg har ikke hverken behov for eller lyst til at stille mig op, kan man sige, til dommer over dem. Jeg må sige, ud fra mit udgangspunkt, der hvor jeg står, så står jeg, hvor jeg står, uden at jeg behøves at slå andre i hovedet. Hvad tænker du om det, du hører Michael sige nu, Susanne? Altså ud over det med den forstokkede... Ja, det lader vi lige ligge. Jamen, jeg tænker, at det er jo... Altså, det er jo altså, Michaels fortolkning af Bibelen og hans forvaltning af den, det kan jo ikke...
altså det, jeg kan jo høre, hvad han siger, jeg kan respektere det, jeg kan tænke, det er jo sådan, han har det. Jeg vil jo være den sidste til at skulle tvinge folk til at gøre noget, der er dem inderligt imod. Og egentlig som sådan er jeg ikke så optaget af retten til at blive viet i bestemte kirkelige samfund. Hvis man vil virkes kirkeligt, så kan man jo gå ud i folkekirken. Det står en jo frit for. Men mit ærne, kan man sige, også meget af de her samtaler, har jo meget mere været at sige, ikke så meget på de der formelle ting, men mere på kulturen og fællesskabet. Hvem er det, der er plads til i jeres fællesskaber? Hvem er det, der føler, at de skal skamme sig over at være dem, de er? Hvem er det i et kærlighedsbudskabets navn for krybler? Fordi de lander over hos os. Jeg har en håndfuld frivillige i mit fællesskab, som er kommet forkryblet ud af kristne fællesskaber. Fordi de er vokset op med skam og skyld og internaliseret homofobi og transfobi og en følelse af at være ikke elsket. En følelse af at være fået slået hånden af deres familier. Og jeg synes faktisk ikke, at man kan være det bekendt. Jeg synes ikke, at man som menneske, der møder andre mennesker, særligt ikke i et kristent budskab omkring kærlighed, kan være det bekendt. Og så er det for mig sådan set lidt ligegyldigt, om man kan blive gift eller ikke kan blive gift, eller om man kan få lov at synge lovsang eller ikke kan synge lovsang. Det ved jeg godt, det betyder noget for nogen, om man kan få lov at lede prædiken eller spille i koret eller hvad man kan. Men for mig er det jo helt ekstremt vigtigt, at vi værner om de børn og unge, der vokser op i fællesskaber, hvor de føler, de skal skamme sig over, hvad dem de er. Tænker du, når du nu har mødt de frivillige, tænker du så, at det ville faktisk være bedre, hvis der ikke var kirke og kristendom? Er det sådan set en forhindring for at kunne leve et frit og godt, kærligt liv som LGBT+-person? Altså, jeg har jo gået på kristen missionsskole i Vestafrika, ikke? Med pinsefolk. Ja, med pinsefolk. Og jeg må sige, at jeg som 6-årig... Det er godt at sige om det. Nej, det kan jeg ikke. Jeg svor som 6-årig, jeg aldrig ville sætte mit ben i USA. De tævede jo løs... Altså, det var voldeligt. Det var en meget voldelig oplevelse. Så jeg tror, jeg har en meget stor skepsis generelt over for dogmatiske fællesskaber. Altså, uanset om det så er kristent eller ej. Men samtidig er jeg jo antropolog, og så kan jeg jo se, at religion fylder jo meget i mange menneskers liv på alle mulige måder, så jeg synes også, det er sådan et lidt utopisk spørgsmål, om det ville være bedre, at der ikke var religiøse fællesskaber. Men jeg tror da, at der er mange dogmatiske fællesskaber, der gør det meget svært at være LGBT+-person i verden i dag. Og så vil nogen selvfølgelig sige, at LGBT+-bevægelsen gør det også meget svært at være kristen fællesskab eller religiøse fællesskaber, fordi I vil jo nedbryde alle eksisterende normer, og nu må man jo snart ikke tale om køn mere osv. Det vil nogen jo sige, at det i virkeligheden er også jer, der er, altså der på en eller anden måde vil nedbryde alt det, der giver mening for andre. Hvad vil dit svar være til dem, der reelt har den fornemmelse, at I står på lur og ønsker at nedbryde alt, hvad de ligesom orienterer sig efter? Ja, men jeg kan jo sagtens, jeg tror jo, det er en forestilling, der er tale ud af frygt. Altså lidt ligesom den frygt, vi mødte hinanden med der på folkemødet. Jeg oplever ikke, at vi i LGBT+-bevægelsen er ude på at nedbryde nogle normer. Jeg oplever, at vi er enormt kritiske. Det vil sige, at vi stiller spørgsmålstegn ved, hvem er der plads til i det her fællesskab? Og jeg plejer at bruge det billede med en elastik, at dem, der står inden for elastikken, er del af et fællesskab. I 50'erne var det meget farmor og børn. Så kunne man måske mere og mere begynde at blive homoseksuel, og det er også derfor, I er nået til den homoseksuelle hos jer, ikke? Men vi andre, vi er kommet til de transkønnede og de non-binære, fordi så er elastikken blevet lidt længere, og dem, der kan være inden for elastikken og del af fællesskabet, det er en elastik, den kan udvides, men der er altid nogen, der står udenfor, og det er dem, man skal have blik for. Så når vi siger normkritik, så er det et forsøg på at sige, hvem er det, der står uden for den her elastik? Hvem er det, vi ikke giver plads til i vores fællesskab? Hvem er det, der støder sig på normerne? Og nogle gange bruger jeg også billedet med en dørkarm, at normerne er at forstå som en dørkarm, der er bygget til, at de fleste mennesker kan passere igennem den her dør, uden at lægge mærke til dørkarmen. De går bare igennem. Men nogle af os, der bryder med normerne, vi slår os på den. Eller vi tilpasser os, ligesom ham, du sagde, der
lavet om på sin stemme, eller gik anderledes. Det er jeg jo også selv blevet. Jeg er vokset op med nogle forholdsvis konservative forældre, som sagde, du skal lade være med at gå, som om du skrev over kokasserne på marken, og du skal huske, du er født med rise, ikke med tab. Ikke? Og jeg var, du ved, 7-8 år gammel, var sådan et, jeg ved ikke, hvad det er, jeg gør forkert, men et eller andet gør jeg helt sikkert helt galt her. Ikke? Altså som enten så slår man sig, eller også så tilpasser man sig og bliver forkrøblet. Så det er, jeg er ikke ude på at nedbryde nogle normer. Jeg er ude på, at vi alle sammen har blik for, hvad er det for en dørkarm? Hvad er det for en elastik, vi har i vores fællesskab? Men mange kristne vil sige, der er også noget, at der, altså der er også, Gud har skabt nogle rammer, og der er noget, der er bedre end andet, noget, der er rigtigt, og noget, der er godt for os. Og man kunne vel også tænke, at det også er meget at lægge på, for eksempel børn, at de fuldstændig selv skal skabe deres identitet. Altså det her med at vælge sit køn. Og jeg ved godt, at man kan sige, er det overhovedet er det et valg? Men det kan også på en måde, hvis alt er til forhandling, og du skal selv finde ud af lige præcis, hvem du er, og definere dig selv helt uafhængig af de andre, og være noget helt særligt, at det også kan blive i virkeligheden et å at lægge på børn. Altså så i forhold til for eksempel det her med kønsskifte og sådan noget, hvad tænker du om det, om at man kan have det et blik, der ligesom mere siger, jamen det kan faktisk også være en belastning, at intet er givet? Jamen, jeg tror faktisk, vi er enige. Det er også givet, og derfor er det for mig jo ikke et spørgsmål om valg. Det er ikke et spørgsmål om valg. Det er ikke noget, man vælger. Hvis man er transkønnet, er det ikke noget, man vælger. Vi ved fra undersøgelser, at de fleste transkønnede har en bevidsthed om, hvem de er, fra de er omkring 7 år gamle. Og jeg plejer at sammenligne med statistikken for venstrehåndet. Altså i 50'erne, der slog man jo venstrehåndet og tjede dem til at skrive med højre hånd. Og lige så snart man holdt op, så tænkte man, gud, det vælter ud med venstrehåndet alle steder. Og så er det landet på omkring 12% af befolkningen. Og der er det ligget stabilt siden. Ikke? Og jeg tror, det er det samme, der sker lige nu. Man har en følelse af, at det vælter jo ud. Men det er jo også fordi, man ikke har haft en samtale om det før. Så for mig er det faktisk ikke... Altså, jeg vil da aldrig... spørge mit eget barn, hvad for et køn synes du selv, du er? Altså, det skal det jo nok selv udtrykke. Så for mig er det jo ikke et valg, som børn skal afkræves eller stille til ansvar for, men som forældre har man jo pligt til at lytte til sit barn og fornemme, hvad det er for et menneske, der er blevet en tildelt. Og så vil det jo kunne udtrykke det på forskellige måder. Jeg sidder alligevel og bliver nysgerrig. Det kan godt være, jeg ved ikke, om jeg lidt fjerner mig fra dagsordenen, men jeg har en ung mand i min familie, som er meget i tvivl. Han siger selv, at han er i sådan en proces, han ved ikke, hvor den ender. Så han går i kvindetøj nu. Jeg går meget mindre i kjoler end ham, vil jeg sige. Så det er ikke mig, der kan hjælpe ham med at shoppe. Nu han begynder at gå genbrugsshoppe sammen med min datter, og han går med kunstige negle, og han har købt kunstige bryster, men han vil stadig gerne kaldes ved sit fødenavn, mandenavn, dåbsnavn. Og han er i tvivl om han vil have en kønsskifteoperation. Ikke? Det ved han ikke, siger han. Og han er faktisk meget, meget i tvivl om, hvad det er, der sker med ham. Så jeg tænker, jamen noget er jo givet, men det er jo ikke, fordi alting bare er så enkelt og klart, at man ikke kan blive i tvivl og tænke, hvad er egentlig rigtigt? Hvem er jeg egentlig? Ja, altså man kan sige... Der tænker jeg, der må I jo tænke om den situation for eksempel. Ja. Noget forskelligt ud fra hver jeres perspektiv. Hvis nu den her unge mand i min familie kom til jer hver især og sagde, hvad skal jeg gøre for at finde ud af, hvad der er rigtigt her? Jeg tror, der hvor vi er enige, der er vi jo enige om, at det er altid vigtigt at møde mennesket. Der er vi enige. Der hvor vi så måske kan have en forskellighed, og det ved jeg så ikke, om vi har, når det kommer til stykket, men noget af det, vi har talt om i hvert fald, det er det her med, at det er vigtigt at stilacere. Er det ikke sådan, man siger det? Stilacere. Altså, at man giver stilas til børn og til unge. Altså, giver dem for mig er normer positive. Jeg kan godt, jeg forstår også, når du taler om, at de kan blive farlige, eller de kan blive for begrænsende. Men for mig er normer positive i den forstand, at det giver os en horisont, at der er noget, jeg ikke behøver selv at skulle, kan man sige, finde ud af. Så for eksempel, hvis jeg skulle bruge et andet eksempel, som jeg brugte i vores dialog, jeg har så et andet familiemedlem, kan man sige, som jeg oplevede også at være meget tvivl om, hvilket, altså hvor er jeg egentlig henne, er jeg egentlig til det ene køn eller til det andet køn, eller så videre, ikke? Som jeg så udtrykker over for mig og siger, men hvor er jeg egentlig glad for, at jeg så vokser op i en sammenhæng, hvor der er noget, der er mig givet, altså der er noget større at læne sig op af. Og det, som man kan sige, det som jeg tror dog er væsentligt i vores tid, jeg tror der helt klart er nogen, som Susanne siger, som bare har en kønsforvirring, kan man sige, og som ville have haft det, uanset hvilke tider vi har befundet os i. Men så tror jeg desværre også, at vi lever i en tid, hvor rigtig meget af den psykiske mistrivsel der er i vores samfund, altså vi har aldrig haft så meget psykisk mistrivsel blandt rigtig, rigtig mange unge mennesker, jo så også nogle gange får et udtryk på den måde,
og hvor det ikke nødvendigvis lige egentlig er det kønsmæssigt, der er i spil, men det er en forvirring om, hvem er jeg, hvor hører jeg til, hvor skal jeg lande henne, som er forvirringen. Og så er det den arena, det ligesom udspiller sig på, tænker du, fordi det er det, der bliver så meget i tale. Det er i hvert fald det, jeg tror. Altså jeg tror, et eller andet sted, så har jeg sådan en fornemmelse af, at rigtig meget af den kønsting, der sker lige nu, også handler om et slags ungdomsopgør, oprør. Altså ligesom vi i 60'erne havde et oprør mod seksualiteten og seksualitetens nærende bånd osv., så tror jeg, at det er en form for også ungdomsoprør, som ikke er, altså jeg tror ikke, det er sådan et vildt, jeg tror, den, altså ham, din familiemedlem, jeg tror ikke, det er noget, han sådan egentlig ønsker, jeg tror, han for alt i verden ønsker, han ikke havde den der forvirring. Så det er ikke sådan et bevidst ungdomsoprør, til nu skal vi nedbryde det på den måde der. Men jeg tror, ungdomsoprør måske også er forkert, men det er i hvert fald en reaktion i vores kultur på, at vi har levet i sådan en lang tid, hvor at vi egentlig har skulle lade alt være op til det enkelte individ. Ja, eller også er det en reaktion på, at rammerne stadig er for snævre, og elastikken er for lille. Det er jo det for lille, altså, eller hvad? Hvad tænker du, Susanne? Jamen, jeg ville jo ikke være så bange for et drengebarn, der gik i kjole og havde neglelak på. Altså, for mig er det jo sådan, dem ser jeg jo masser af til daglig. Jamen, det er jeg heller ikke. Jeg spørger dig bare, når du siger det der med, at mange har vidst fra de var 7 år, ligesom, hvilket køn de er. Og så tænker jeg, men der er vel også nogen, hvor man kan sige, det er ikke så klart. Ja, det er det. Og det er jo, jeg er ude at holde oplæg for rigtig mange fagprofessionelle. Fordi der er jo rigtig mange, der møder børn og unge, som møder den her problematik tidligere og meget mere, end de har gjort før. Fordi vi er begyndt at have en samtale om det. Og der er det jo sådan, at hvis man vokser op i et meget, nu bruger jeg sådan nogle fagtermer, ciskønnet, heteroseksuelt samfund, hvor alt, hvad man spejler sig i, er film og bøger om kernefamilie, folk, der altså identificerer sig med det køn, de bliver tildelt i fødselen, og bor i farmor-børn-konstellationer. Når man så kommer i puberteten, og man begynder at have en bevidsthed om, at man ikke er sådan, så har man et meget, meget stort behov for at afsøge. Og man har meget, meget få billeder på, hvordan ser det ud. Så derfor kan vi jo se i de unge, som der kommer i vores fællesskaber, at ja, de er meget afsøgende. Og det kan skifte fra uge til uge. Og det kan være en lang periode, hvor de har brug for at teste af, for at mærke, er det her mig, eller er det ikke mig? Er det det her, eller er det ikke det her? Før de lander et sted. Hvad vi kan se er, at de lander. De lander måske lidt senere end andre unge, men de lander. Og det gør de jo, fordi de jo ikke på samme måde, som hvis man vokser op i sådan et fællesskab, har nogle meget klare billeder på. De har ikke nogen billeder på. Hvordan ser mit liv ud på den anden side af det her? Hvem er det, jeg kan identificere mig med? Og det er jo en typisk pubertetsproces, men for de unge, der er i vores målgruppe, er det den sværere. Fordi de har færre, altså de har simpelthen, de mangler repræsentation, de mangler noget at spejle sig i. Og så er der jo en gruppe, man kan sige, hvis man vokser op i en frikirke, og så har den her problemstilling omkring, at man tænker, jeg passer faktisk ikke ind i normerne, fordi man enten er transkønnet eller homoseksuel. Hvad så? Altså, der er det jo, I har jo lige været inde på det, at der er undersøgelser, der viser, at blandt de unge LGBT+ personer, der er der flere, der trives dårligt, hvis de er i religiøse fællesskaber af den ene eller den anden slags. Og det første spørgsmål kunne være til dig, Michael. Hvad tænker du om det? Ja, vi har helt klart en stor udfordring på den konto. Det har vi. Fordi hvordan kan vi gøre det? Altså hvordan, man kan sige, hvis man er der, hvor man er, det vi kalder for non-binær, altså simpelthen er i tvivl om, hvilket køn man har og har brug for at teste af, så kan man sige, det som efter min mening er svaret, det er jo at hjælpe det unge menneske til at få en horisont, også at det ligger uden for sig selv. Altså så at det ikke kun er en spejling, kan man sige, indadtil i at finde ud af, hvem er jeg, og så finde en eller anden sådan autentisk kerne inde i sig selv, der tror jeg, at det er også noget med at spejles med, at der er en Gud, der har skabt mig et eller andet sted. Men så kan man sige, den der konklusion på, hvor det unge menneske, hvordan kommer de unge mennesker derhen med, at der er en Gud, der elsker mig og har skabt mig, og hvor ender det så henne? Det er der, hvor vi skal blive meget bedre til at kunne hjælpe det unge menneske. Altså hjælpe det unge menneske til at kunne se Gud ind i situationen, og også vandre sammen med det unge menneske i at se, hvad er så konklusionen ud af det her? Altså det, jeg prøvede at sige før med, ikke at gøre det herover, hvad er det, Gud griber fat i, og hvor er det fører hen på den måde? Og det har vi ikke været specielt gode til i de fleste af vores fællesskaber. Jeg tror, der er steder, hvor vi helt sikkert har været gode, men der er helt sikkert også mange steder, hvor vi ikke har været særlig gode til det. Så den der sådan berøringsangst, der har været, og hvis du så var anderledes, jamen så snakkede vi ikke rigtig om det, og så var du nok lidt mærkelig, og så sad du nok lidt derover, og lidt efter lidt, jamen så gled du bare ud af fællesskabet, fordi du et eller andet sted bare oplevede, at der er ikke nogen, der forstår mig, der er ikke nogen, jeg kan snakke med, der er ikke nogen, der giver plads til mig. Så ryger de ud.
Og det er simpelthen en udfordring til alle os at finde ud af, hvordan kan vi blive langt bedre til at sige, at det er helt okay, at du er der, hvor du er. I din forvirring, i et kristenfællesskab, så for os alle sammen, så prøver vi at spejle os egentlig i noget, der er større end os selv. Hvordan kan det give mening for dig? Og lad os se, hvor det bærer henad. Men det må alligevel, tænker jeg, være sværere at være ung og tænke, jeg er homoseksuel i sådan et fællesskab, end at tænke, jeg er heteroseksuel, og jeg vil gerne giftes med en her fra menigheden og have to børn. Ikke? Altså, det må jo være sværere. Fem. Ja. Hvem var det, jeg kørte med? Han havde 7. What? ja, eller som katolik, jeg burde også have 8-9 stykker. Det har jeg altså ikke. Men det tænker jeg bare må være sværere. Altså, så er der måske både noget sådan kulturelt, nogle kulturelle normer i en menighed og en kirke, men der er vel også noget teologisk. Altså, er det teologien, der i virkeligheden er forhindringen? Fordi i sidste ende, så kommer man til at konkludere, at den ene er mere rigtig end den anden. Ja, altså, du må tillade mig at spørge meget journalistisk. Ja, det må du meget gerne. Jamen, jeg tror, der er en række ting, som vi kan være med til at gøre, uanset hvor vi står teologisk, som er med til at i hvert fald mindske skammen og gøre det mindre vanskeligt i hvert fald. Altså noget af det, som jeg tror er vigtigt at gøre, det er jo for eksempel at give plads til større forskellighed. Altså at gerne, at der er flere mennesker. En ung homoseksuel sagde til mig, han kom i en folkekirke, der egentlig minder lidt en af vores frikirke, sådan en karismatisk folkekirke. Men der var den, der læste indgangsbønden. Det var en, der var sådan meget flamboyant udklædt. Og han sagde, at han så det, så tænkte han, okay, her er der også plads til mig. Så det der med at give plads til forskellighed. En anden ting, det er, det jeg lige prøvede at signalere før, da jeg talte om det her med, at vi måske i højere grad skal tænke på en medvandringstilgang, frem for en dogmatiktilgang. Jeg tror, at vi alt for ofte har tænkt, at det her med homoseksualitet, det er her kampzonen er. Og fordi det er her kampzonen er, så er det her, vi ligesom markerer os. Og så bliver vi dogmatiske i mødet med det andet menneske, og ligesom sætter teologien, eller den rigtige lære, først, hvor vi i virkeligheden er kaldet til at vandre med det andet menneske. Så det der med at turde gå med mennesker, det er noget, som jeg tror, vi i langt højere grad skal blive bedre til. Og så også noget af det, jeg igen sagde her i mit oplæg, det her med, hvad med at starte med at sige, jeg ikke er enig, men jeg elsker dig. Altså det er nogle af de ting, der i hvert fald, uanset hvor vi står teologisk, vil være med til at gøre vores kirker til et bedre sted. Hvad tænker du, Susanne, med din erfaring omkring de unge og med din viden som antropolog? Hvad tænker du om den tilgang? Altså, vil det hjælpe til trivslen blandt unge LGBT+-personer, der er i kirkelige miljøer? Jamen altså, vi kan jo i hvert fald se fra undersøgelser, at selvmordsrate og trivsel for unge, der vokser op i miljøer eller familier, hvor de ikke bliver accepteret, den er meget, meget højere end dem, der vokser op i familier, hvor de bliver accepteret. Og så må jeg jo, vil jeg jo opfordre til det enkelte forældrepar, det enkelte fællesskab at sige, jamen hvordan viser vi nemlig, at vi elsker vores barn uanset hvad, uden at være skuffet over det, uden at give det skam, uden at give det skyld, uden at pålægge det en fremtid, som det ikke kan se sig selv spejlet i. Og der må man jo være villig til. Og det er selvfølgelig, jeg kan godt se, det er krævende, og det er udfordrende, og det er et dilemma, men jeg tænker jo, man må være villig til at lade kærligheden tale højst. Altså, hvis mit eget barn kom hjem og sagde, at det ville være revisor, så ville jeg også være udfordret. Men jeg vil jo stadigvæk elske dem, ikke? Altså, så. Og vedkommende vil sige, jamen det er simpelthen givet mig, jeg kan ikke andet, det ligger i mig, simpelthen givet af Gud. Ja. Nej, altså, og det ved man jo som forældre, at. Og der synes jeg jo simpelthen, man må sætte kærligheden først og principperne sidst. Altså min far, han sagde mange dumme ting, da jeg voksede op, men han sagde også det her, at principper er for folk, der ikke kan tænke selvstændigt. Og der kommer man jo i et dilemma. Vi bliver jo også ringet op af forældre, der siger, jamen, hvad skal vi gøre? Altså, vi føler os jo revet over, men det ender jo også bare med, hvis ikke man kan rumme det, at man. At man bliver som ung tvunget til at vælge mellem, jamen vil du leve dit liv som den du er, eller vil du være kristen troende i det her fællesskab. Så jeg synes ikke, jeg har svaret på, hvad man skal gøre. Jeg synes, jeg kan sige, vi ser bare, der er en langt højere mistrivsel, langt større selvmordsrate, hvis man ikke bliver rummet og accepteret i sin familie, end hvis man gør. Jeg kan ikke lade mig sidde og tænke på, at her sidder to ressourcepersoner med forskellige perspektiver, som måske hver især på forskellige måder kan være gavnlige for en eller anden ung person. Og for, jeg tror, en 15 år siden, der skrev jeg en bog sammen med en antropolog, altså gode at have med, og der interviewede vi unge mennesker, som havde etnisk minoritetsbaggrund, det vil sige, at de var allerede minoriteter på en måde, og så var de homoseksuelle.
Og det gjorde jo, at de var de her dobbeltminoriteter, og det var jo super spændende at tale med dem, fordi de kunne jo virkelig sætte fingeren på, hvor rummelige er de her forskellige fællesskaber. Og noget af det, der slog mig, det var, at flere af dem sagde, at når de var i deres indvandrermiljø, eller det etniske minoritetsmiljø, så syntes de jo ikke, de var accepteret som homoseksuelle. Og det kunne variere fra, at de ikke turde sige det, for de var bange for at blive udstødt, til de reelt blev smidt ud, til at de blev udskammet, eller det blev fuldstændig fortiet. Og samtidig sagde de, når jeg så er i majoritetsmiljøet, så bliver jeg opfattet som sådan et offer, der skal frigøre mig fra det her miljø, og ligesom kaste vrag på min baggrund, og bryde broren til mine forældre og min familie. Og nogle af dem havde endda især oplevet, at, og det er jo så deres beskrivelse, ikke også, at når de var i LGBT+-miljøet, det hvide, som de sagde, LGBT+-miljø, så blev det ligesom forventet, at nu var de jo kommet ind i det rigtige fællesskab, hvor de hørte til, og så skulle de selvfølgelig holde op med at for eksempel være troende muslimer eller kristne. Altså, det må eller de brune, eller hvad? Ja, nærmest også. Nej, der sagde de nogle gange, så var man også et ekstra spændende og eksotisk, men det er måske en anden problem. Men de oplevede i hvert fald på en eller anden måde, at de skulle vælge, ikke også? Og der var ikke plads til i LGBT+-miljøet, at man ligesom forstod for eksempel deres forældre. Det gjorde de jo tit godt selv. De forstod jo godt, hvorfor det her var svært for forældrene, fordi det var... der var sladder, eller fordi forældrene jo var vokset op med en forestilling om, at deres børn ville ende i helvede, hvis de var homoseksuelle, eller hvad det nu kunne være. Og der tænker jeg, altså, kan man forestille sig, at I ligesom, at man kan få lov at være i begge arenaer, og I måske endda ligesom kan hjælpe til det? Altså, i stedet for, at man ligesom siger, det er sørme godt, du er kommet over til os og sluppet af med det der frygtelige, snærende miljø derovre, eller omvendt, kom herover, hvor der er lidt mere trygge normer, i stedet for det hele flyder, og du bliver jo smæk forvirret. Altså, kan man, jeg tænker, at man, hvis en ung henvender sig og har de her problemstillinger, og ikke har lyst til at vælge... Jamen altså, jeg drømmer jo om, at vi får en kristen frivillig gruppe med LGBT+-personer ind hos os. Og vi har allerede en lille håndfuld, der kommer der. Men jeg kan sagtens genkende billedet af, at de har en oplevelse af at blive tvunget til at vælge. Og jeg vil også tro, at du har jo også pudset mig på de der kristne celibat... LGBT-personer, der bliver det også... Gønne mennesker. Ja, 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 det er det, men jeg bliver da også udfordret. Så selvfølgelig, jeg kan sagtens genkende den der, at man af vores miljø kan blive tvunget til at vælge. Og der håber jeg da bare, at jeg kan være, og så tror jeg også, Michael, så mine mødre og venskaber, vores brobygning og dialog, kan vise dem, det kan man godt. Om det så lige skal rummes hos os, eller hos jer, eller altså en fællesnævner er meget svær at forestille sig lige nu, men altså livet er langt, Michael. Vi kommer til at kunne mange ting, tror jeg. Omtiden er Gud, så man aner ikke, hvad der kommer til at ske. Ja. Fordi jeg synes heller ikke, det er fair og ret og rimeligt, at man skal tvinges til at vælge mellem den ene eller den anden del af sig selv. Ligesom jeg siger til jer, at det bør I ikke tvinge jeres unge til, så bør jeg også sige det til mig selv. Jeg synes jo ikke, altså man skal jo kunne være der, i et fællesskab med sit hele jeg. Mm. Men nu nævnte du, at du kan være, Michael, du lige skal komme til. Ja, altså man kan sige, en af de ting, jeg har sagt til Susanne, det er jo, at det er enormt vigtigt, at regnbueflaget ikke bliver sort-hvidt. Og det kan man jo, altså, det er jo så det, som nogle af de her unge LGBT'er, altså den historie, du fortæller, resonerer meget godt med den historie, som jeg får derfra. Og det, jeg så oplever fra din side af Susanne, det er jo en villighed til at lytte, og du også mødtes med den, kan man sige. Ikke? Så det der med, at rumme, at der er forskellige måder at håndtere sin seksualitet på i forhold til troen, i stedet for, at man fordømmer den, men at man faktisk anerkender sig, okay, der er forskellige rejser der. Det tror jeg er utrolig vigtigt. Og vi har også talt om, måske også lave noget fælles møde på et eller andet tidspunkt, hvor vi tager ind. Så det er også det, jeg tror, der er noget af den gensidige rejse. Jeg er blevet klogere. Jeg fornemmer også, at der er et vis ryg også den modsatte vej. Og det er jo utrolig værdifuldt, fordi at dem, der i hvert fald, altså man kan sige, de unge kristne, eller ikke bare unge, altså kristne LGBT'er, nogen af dem oplever at være netop en minoritet i minoriteten. Og oplever det som ret ubehageligt, hvis man kan sige det sådan. Susanne, du nævnte det med celibat. Jeg bliver straks nysgerrig, fordi jeg i en helt anden sammenhæng ved at lave en masse interviews med altså ordensfolk, der jo så lever i klostre eller orden og lever i celibat. Og altså de fleste af dem gør det formodentlig ikke, fordi de er homoseksuelle. Det er ikke det, men der er jo så nok i øvrigt en del, og det er jo en helt anden problematik i den katolske kirke. Men hvad tænker du om det? Altså det, at nogen vælger det, eller kan blive rådgivet til det som en løsning? Nu ved jeg godt, at det bliver måske... Nu bliver jeg stram i betrækket, ikke? Ja, altså, men jeg tænker, nu har I siddet så hyggeligt der i sofaen, ja. Startet med sådan en hyggelig nærmest parterapi, så tør vi godt, ikke?
Ja, aseksualitet findes jo. Jeg håber jo, det er dem, der er aseksuelle, der vælger at gå i celibat, for det er jo ikke noget problem, så de giver ikke afkald på noget, fordi... Ja. Jeg ved ikke, om vi skal sætte det på et punkt til næste års leder. Jo, altså... Så tager vi en snak i sofaen igen. Jeg synes, det er svært. Altså, jeg synes jo, det er svært at skulle råde nogen til at gøre noget, som... Altså, seksualitet er jo en del af livets glæder. Altså, det er jo også en udfoldelse. Det er jo også der, hvor man forbinder sig til et andet menneske. Jeg synes, det er meget at forlange, at man skal nægte et andet menneske den måde at forbinde sig selv til et andet menneske på, hvis man selv får lov til det i sit ægteskab, altså, som er så er inden for normerne af et kristent fællesskab. Jeg synes faktisk, det er et kæmpe stort offer at bede om nogen, fordi det netop er der, man kan forbinde sig selv til et andet menneske. Men hvis det er et valg, hvis nogen siger, det giver afkald på, og til gengæld får jeg en eller anden helhed i min identitet og mit liv. Så fred være med dem, tror jeg. Jeg vil sige. Altså, jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man ikke... Altså, det er ikke noget, man kan forlange af nogen. Det er vi helt enige om. Og jeg lander at sige, at jeg vil ikke engang bruge ordet at råde nogen til det. Det vil jeg heller ikke bruge. Fordi det er noget, der må fødes. Altså, hvis det... Og nu vil jeg bare sige, det er kun en af måderne, som... Jeg oplever, at kristne LGBT'er vælger flere forskellige måder. Og det er bare en af dem, ikke? Også der er andre, der vælger andre måder at håndtere det på. En af de mere eksotiske, som jeg lige fik fortalt på min workshop i går, det var, at jeg mødte en katolsk præst i Belgien, som var homoseksuel, var blevet en præst, fordi han var homoseksuel, for så var der ikke nogen, der stillede spørgsmål om, hvorfor han ikke var gift, så det synes han var godt. Og så havde han så tænkt at leve sådan i celibat, men oplevede bare, at han gik ned, og han blev suicidal og selvmordisk og alt muligt andet. Og så mødte han en anden homoseksuel præst, katolsk præst. Og de to, de valgte så at flytte sammen, så har de så... Halleluja. Så har de så ikke noget seksuelt samliv, vil jeg sige, men de viser omsorg og kærlighed til hinanden, ikke? Og det, altså, det vidste jeg jo ikke, at det kunne lade sig gøre i en katolsk kirke, men det kan det altså godt, i Belgien i hvert fald. Og det tænker, okay, det er sådan en anden måde at ligesom at håndtere og møde dem på, ikke? Men det, jeg prøver bare at sige med det eksempel, er, at der er mange forskellige rejser i det her, og det er det i forhold til netop at vise mennesker hen til Kristus, og hvad er det møde med Kristus gør, og hvad er det så en rejse, der tager? Det kan vi ikke gøre os til herover. Men for nogen, så fødes det her med celibat ind, og der tror jeg noget af det, som jeg håber, Susanne har kunne bidrage med over tid, det er også at det tager med, hvad er seksualitet? Fordi at dem, der lever celibat, de har ikke fornægtet deres seksualitet. Tværtimod, de lever den så bare ud på en anden måde, fordi i min optik, så peger celibat, eller seksualiteten jo i bund og grund egentlig mod længsten efter Gud og enheden med Gud, og den kan du så faktisk udtrykke på andre måder. Jeg kan godt høre, du er lidt katolik. Der er lidt katolik i det, Michael. Det var jeg lige overrasket over. Ja, det kan man bare se. Men synes jeg også bare lige, man skal kigge på den katolske kirke og se, hvad celibatet egentlig... Ja, det spørgsmål, om det spørgsmålet er, om det virkelig er så god en idé. Og jeg vil nemlig også sige, at problemet er måske, Michael, hvis man vælger celibatet, fordi så får man løst problemet. Altså, i stedet for, hvis man har et kald til celibat, eller er aseksuel, vil man sige, i en anden terminologi, det er noget andet. Så føler man faktisk, at man er født til det, og det er en helt befrielse, at man ikke skal noget på det område, man ikke har lyst til. Men det var vigtigt for mig at sige, der er en forskel, at ikke? Ja, men der er også forskel på aseksuel og vælger at leve celibat. Altså, nogen aseksuelle vælger det, men der er nogen, som absolut ikke er aseksuelle, men som oplever, at det er den vej, de skal gå. Og jeg har haft også mange virkelig flotte samtaler med flere katolikker også, og andre også i vores sammenhæng, som har valgt celibatet, og som oplever, at det er en stærk livsbekræftende måde at leve livet på. Og det er det, vi er nødt til også at lære. Og uden at lægge deres seksualitet. Ja, den er der lige præcis. De er super seksuelle mennesker, ligesom altså andre. De lever bare seksualiteten ud på en anden måde. Og det er fordi, vi har så svært, at vi forstår det i vores tid, fordi vi lever så seksualiseret i vores tid. For vores tid. Det kommer jeg med at forklare min mand, det fordi han har stadigvæk ikke forstået det, efter jeg lavede de der 17 interviews der, han har fået lov at læse dem alle sammen. Nej, men det må jeg gøre. Men det er fordi, vi forbinder hele tiden seksualitet med sådan noget kønsligt. Plads nu i parterapien, eller? Det er svært og utroligt. Nej, det vil jeg lige sige til sidst, at vi ofte gør seksualitet til noget kønsligt. Men seksualitet handler om mere end det kønslige. Det seksuelle handler også om noget åndeligt. Og det handler om en længsel efter enhed og være forbundet. Og det kan foregå på flere måder end den kønslige. Men dermed selvfølgelig også være sagt, at man ikke bare altså, kan sige, at du har et problem, du har ikke lyst til at leve som homoseksuel, fordi du vil gerne være i den her kirke. Jamen, det får vi lige fikset på den og den måde. Det er meget større end det, og mere komplekst end det. Absolut. Altså, nu har I jo siddet her og egentlig været ret åbne om jeres uenigheder. Og det ved jeg, at I begge to, i hvert fald med Michael, jeg gætter også på dig, Susanne, synes er vigtigt, at man faktisk kan holde den her debat åben, hvor man tør sige, hvad man mener om celibat, om homoseksualitet, om kønsidentitet, om religiøse fællesskaber osv. Prøv lige at forklare, hvorfor det. Fordi man kunne jo godt tænke, at hvis vi bare ligesom fik en norm for, hvad vi skulle mene om det, og så må vi tilpasse os, så blev det hele lidt nemmere og mere fredeligt.
Hvorfor er det vigtigt at have den her åbne uenighed? Jamen, det er helt afgørende. Altså, fordi vi lever i en tid, hvor, at hvis man, hvor der er sådan en voldsom polarisering på rigtig mange lederkanter, og polariseringen, den hjælper bare virkelig ikke nogen som helst. Og der er en polarisering på alle lederniveauer. Vi har brug for at genfinde det her med, at vi godt kan være venner på trods af uenigheder, og vi godt kan lære af hinanden, selvom vi er uenige. At vi kan få et større perspektiv, fordi hvis vi ikke får det i vores samfund, hvis vi nu taler samfundskontekst her, så kommer vi til at blive splittet op i en masse små stammer, der holder sig hver for sig og skyder på de andre. Og det er der ingen, der er tjent med på nogen som helst måde. Så det her, det er altså det, som mig og Susanne her repræsenterer, jeg synes, den her samtale, den er utrolig smuk. Og det har vi simpelthen, at det synes jeg selv, det er meget godt at sige. Men altså, vi hører, hvor meget bifald der kommer om lidt, så men, ser vi, om der er men jeg ting. Synes, det er en utrolig vigtig samtale, som jeg synes og håber, vi har brug for meget mere af i vores tid. Men vi har også brug for det her, den her samtale, fordi at vi, det giver, for mig har venskaben med Susanne jo givet mig mod til at komme op af skyttegraven. Mod til at kigge indad, og ikke kun kigge udad. Mod til at komme med nogle erkendelser. Og det kommer jo, når man opdager, at man ikke længere behøver at være i skyttegraven, men man godt kan komme op af den og få lov til at være den, man er, men så bliver man så også nødt til at forholde sig til hinanden, og der følger det også et ansvar med. Der er vel også noget med, at, altså fordi her kan du så sige det, men nogle gange ude i samfundet bredt, kan det jo godt være kontroversielt at sige, jamen jeg henter min sandhed fra Bibelen, og for mig er sandheden sådan og sådan på det her område, uanset hvor mange mennesker der står og mener noget andet, eller siger, at det er tidens tegn, at sådan og sådan. Ja. Og det er klart, at det, når man siger, at man, når man siger det, hvis man siger det i sådan en skyklapperfasong og siger, det her, det er hvad Bibelen siger, sådan er det, færdig, slut, så det bryder jeg mig heller ikke om, for at sige det sådan. Altså fordi jeg tror, at min forståelse af Bibelen, jeg forstår, erkender stykkevis, og kun en dag vil jeg se fuldt ud. Så når jeg siger, at jeg tror på Bibelen, stoler på Bibelen som mit ord, så er det jo en erkendelse af, at jeg har slet ikke set det fulde billede endnu, og der er stadigvæk meget at hente for mig. Så det giver mig en retning, men der er heldigvis meget mere for mig at hente. Og Susanne, hvorfor sidder du her i dag? Hvorfor er det så vigtigt for dig, at du tager til mig, at jeg sidder her, at det at have den her åbne dialog om det, I faktisk er ret uenige om? Jamen det er det, fordi som jeg startede med at sige indledningsvis, så er det jo en global konflikt, som jeg oplever ude i verden har langt, langt, langt større konsekvenser for LGBT-personer, end det har i Danmark. Altså der snakker vi om evangeliske kirker i USA, der direkte går ind og støtter udformning af en lov i Uganda, som giver dødsstraf til homoseksuelle. Det er en mobilisering, vi ser af meget ortodoks kristne fællesskaber, sammen med de russisk-ortodokse kirker, sammen med den katolske kirker, som finansierer det, vi kalder en antikønsbevægelse i hele verden, som står bag lovgivning i Ungarn, med, hvor man forbyder om at tale om homoseksualitet eller det at være LGBT-person i skoler. Det står bag fremkomsten af LGBT-plus-fri zoner i Polen. Det står bag at udelukke transkønnede atleter fra skolesport i USA. Så for mig at se, at den her kamp, eller kampzone, som jeg synes, det er det jo overhovedet ikke mellem mig og Michael, men mellem religion og det at være LGBT-plus-person, er en kampzone globalt set, og vi er nødt til at gå nogle andre veje, for der er ikke nogen, der vinder på den. Det er ikke en konflikt, der bringer os noget bedre sted hen som menneskehed. Jeg håber, vi på et eller andet tidspunkt skal på en global turné. Fordi jeg synes jo faktisk, at vi viser med den her samtale, at vi kan gøre noget andet, hvor vi kommer et bedre sted hen, som vel også fra et kristens synspunkt må være bedre. Helt afslutningsvis til begge to, selvom vi ikke kan se ind i fremtiden for alvor, hvad kunne være et bedre sted at komme hen, hvis I skulle drømme her fra sofaen og så lidt ud i fremtiden alligevel? Jamen jeg håber og tror og drømmer der også, og drømmer om, at vi som frikirker bliver meget mere spraglet, hvis man kan sige det sådan. Altså når jeg kigger på menigheden i Korinth i det nye testamente, så var den godt nok sammensat af meget forskellige mennesker, med meget forskellige holdninger. Men de var enige om én ting, og det var, at Jesus Kristus er Guds søn, der opstod for de døde og lever i dag, ikke også? Og der kunne jeg ønske, at vi i langt højere grad har den, at der er plads til
at mennesker er forskellige steder. Og det gælder så også på det her område her, at der er mennesker, der er på vandring, men det, som vi er fælles om, det er en retning mod Kristus og en overgivelse til ham. Og der bevæger vi os så med hinanden, selvom vi er forskellige steder. Så det, jeg kan godt høre, du sidder med sjæle regnbueflaget, og så sæt Kristus på. Ah, det er nok lige... Jeg trætter lige lidt for nok, vil jeg nok lige sige. Vi kan lave nogle workshops, drag og lidt... vi kommer gerne. Jeg vil meget gerne komme... jeg vil meget gerne komme og prædike evangeliet til Pride'en, Susanne. Det vil jeg rigtig gerne. Fortæl om Jesus. Jamen, der er der Pride-gudstjenester. Ja, det er der. Det er der da. Ja, det er der sikkert, ja. Men altså, inviter mig til at fortælle om Jesus. Det vil jeg gerne. Det skal jeg overveje. Ja. Man skal ikke tage forhastede beslutninger. Ej, det skal man ikke. Ikke når man står på en scene. Hvad drømmer jeg om? Jamen, jeg drømmer jo, som jeg snakkede om før, altså, at vi kan gøre en forskel i forhold til os uden for landets grænser, at skabe en større forståelse for, altså, hvor mangfoldigt menneskelivet er. Og vi er også en... vi udgør et mulighedsrum af det at være menneske, og vi findes alle steder. Og det hjælper ikke at lukke øjnene for det, eller forbyde sig ud af det, eller tordne mod det, eller skamme dem ud, eller noget. Altså, vi er her. We're queer, and we're here. Altså, live with it. Hvis jeg lige må tilføje en enkelt ting, altså i forhold til det med det internationale. Altså, når jeg taler med kan man sige, andre kirker i andre europæiske lande, så er de jo vildt overrasket over, at vi kan have den her dialog. Altså, når jeg talte med nogen netop i Polen, ikke også, som jo var ved at falde ned over stolen, ikke også, og når jeg taler med, jeg blev kontaktet her for en måneds tid siden, altså en europæisk evangelisk alliance i Europa, som er sådan en stor europæisk bevægelse, ikke også, som skrev ud til sådan forskellige, hvor de sagde, vi har simpelthen brug for at få nogle gode historier om folk, der kan finde ud af at være i dialog. Og der var min historie, så var det en fra Schweiz. Det var de eneste to positive historier, der var, fordi i alle andre lande, der er der den her konfrontationsfortælling, som man virkelig ønsker at komme væk fra, fordi der ingen af os, der ønsker at være i den, fordi den bliver en hindring egentlig for at kunne forkynde Kristus, desværre. Så jeg håber også på, at vi kan lave en turné, Susanne. Det var da en god afslutning. Og jeg tænker, nu sagde du før, Michael, du synes, det var en smuk samtale. Vi kan jo lade publikum afgøre, om de også synes, den har været smuk.